Rigtig meget af tiden i Yukon går jo i mørke, og derfor så går man i pandelampen skær. Når man går der alene og kun har sit lys, så hører man også mange lyde, og ens fantasi begynder at løbe af med en. Der var en tysker med for et par gange siden. Han så afkørselsskilte fra motorvejen, men det tolkede han jo til, at det betød, at han snart var hjemme. Selv har jeg haft en oplevelse her sidste gang, jeg var afsted kort efter checkpoint 3, hvor jeg egentlig havde planlagt, at jeg skulle sove. Der kunne jeg så pludselig høre ulve, og så kan jeg love dig, at jeg skulle overhovedet ikke sove. Jeg fik tværtimod meget travlt med at komme videre, og det skal jeg også nu. Vi ses. Hej!